Hej, det er forpersonen for SRKP, Christian Skalshøj, der er kommet ud på Campus Carlsberg. Jeg er nemlig kommet selvtest. Jeg er lidt en lille smule løs. Nu må vi jo se, hvordan er. Jeg ved heller ikke, om det gør ondt eller noget, men nu må vi jo se det. Det kan jo ikke gå værre end galt, vel? Ej, det var heldigt. Det var slet ikke så slemt. Altså, jeg var virkelig nervøs for det, men altså, det gjorde ikke engang ondt, og der var ikke nogen eftervirkninger som sådan. Eller, så. Ja. Stop det der.